Hej, velkommen igen. Ja, det har taget lidt tid, men vejret har jo været super godt, og som man kan se, har jeg været ude i solen. Nå, men i dag vil jeg gerne fortælle jer om en anden af mine yndlingsserier inden for Barbies univers, og jeg vil tage jer tilbage til, ligesom sidst, 1986. Det var faktisk et meget sjovt år og et meget godt år i forhold til Barbie, vil jeg sige, fordi at jeg synes, der er rigtig mange sjove dukker og mange fine ting fra den tid. Det tog lidt tid, det er lige at sige det rigtige ord. Nå, men nogle af de dukker, I vil se, repræsenterer noget tøj for Barbie og Rockstars fra 87, altså nogle, der kom året efter. Dem tager vi på et andet tidspunkt, altså selve dukken. Tøjet bliver vist i dag, og det er jo selvfølgelig ikke alt tøjet, jeg har, men noget af det bliver vist i dag. Skal vi ikke starte ud med vores hovedperson i gruppen? Og det er jo som surprise, surprise, det er jo ikke andre end Barbie. Så giv en hånd til Barbie! Woo! Barbie, kom så Barbie. Jeg ved godt, du er inde i æsken. Hej. Men her er Barbie. Hun er super smuk. Vi ser hende lige stille og roligt køre op og køre ned igen. Hun har jo den der meget lækre 80'er perm i æsken, som man kan se. Og hun er klædt i en hvid, sådan slags læderned. Undskyld Didi. En lille lædernederdel. Desværre er der det med deres tøj, at det der ligner sådan lidt læder. De kan ikke høre, hvad vi siger. Men det er jo ikke rigtig lædertøj. Nej, det er en form for noget plastiktøj, som gør det, at med tiden, i hvert fald hvis de er ude af æskerne, så har det altså en tendens til sådan at fluldre lidt, og så ender man med bare at have sådan lidt nettøj bagefter, hvilket jo også selvfølgelig kan være ret smart. Men det her var i hvert fald Barbie, og vi vender den lige om. Som I kan se, så er der jo 5 skønne dukker, i hvert fald i USA. For jeg kan selv huske, at her i Danmark, der var der kun 3. Hvilket er lidt mærkeligt, når Didi her, som I ser her, som er inde i den her æske, hun er simpelthen ikke afbildet bag på æsken. Meget mærkeligt. Men Didi er hendes afrikanske veninde, og jeg hører, at Didi hun synger utrolig flot. Hun er igen i 80'er outfit med, hun er bare meget smuk. Så velkommen til Didi. Den skal vi også give en hånd. Didi. Så har vi en af Barbies andre veninder. Det er Diva. Og Diva er den skønneste, smukke, rødhårede dukke. Og hvis man kan se ordentligt efter, så har hun en vild makeup på. Yes, det var så. Det var Diva. Nå, væk med jer. Og så noget, jeg synes er meget sjovt, det er, at Dana, som I også lige ser her, ved ikke helt, om hun kom i Danmark faktisk, men det så ud som om på æsken før, det gjorde hun ikke, men man kan jo aldrig vide. Hun er også smuk, men hende har jeg faktisk i 2 forskellige æsker, som I kan se, i hvert fald 2 forskellige baggrunde. Den ene, den anden, men dukken er den samme. Yes, farvel til Dana. Nå, og nu undrer jeg jo nok over en lille ting. Hvor er Ken? Det undrer jeg mig faktisk også over. Men Barbie har simpelthen inviteret den meget lækre, det kan jeg vist godt lige sige, og han spiller fantastisk guitar, så synger han også godt. Og her er Derek. Hvad siger I så?
Jeg havde faktisk et lille crush på Derek selv, da jeg var yngre, men så er det godt, han kun er en dukke. Nå, nej, men det her er Derek. I serien, der kom der jo også nogle outfits til dem. Ja, der kom de outfit. Jeg har så valgt kun at samle på de outfits, som jeg synes var de bedste. Ikke de bedste, men dem jeg bedst kunne lide. Og nu vil jeg så lade Barbie og hendes venner præsentere nogle af de outfits, som jeg har. Skal vi give dem alle sammen en hånd? Kom så! Ja. Vi starter ud med den meget, meget lækre afrikanske Didi. Didi, hun er iført et sæt, som er fra 1987, det vil sige året efter. Og Didi har valgt nogle chancerende sorte leggings med en fin rockstar-taske. Hun har en leopardbluse på, og indenunder har hun så en meget, meget smuk gul top. Skal vi ikke lige vise dine sko, Didi? Jo. Du kan også næsten stå i spigat. Nå, men det her det er så de smukke sko. Og vi sætter dig lige tilbage på holderen igen. Så drejer du dig rundt. Kan du gøre det? Yes. Så. Og igen, jeg er simpelthen vild med det der 80'er hår, I alle sammen har. Meget, meget flot. Så tak for det, Didi. Nå, men hvem kan vi så præsentere? Lad os præsentere Diva. Skal vi gå lige og kigge i kameraet, Diva? Prøv lige at se hendes vilde 80'er makeup. Wow. Diva, som I ser, er også i et sæt fra 1987. Det er sådan lidt plastik. Jeg går ikke i plastik. Nej, men altså, prøv nu at høre. Det er jo sådan en slags plastik noget, ikke? Du har en fin plastikjakke, og jeg kalder det for plastik. Så har du skrigegrønne leggings, samme farve nederdel som din fine jakke, og så har du en grøn tubetop og en pæn stor turtaske. Vi drejer. Og du står ikke engang lige. Og på fødderne har du pink sko. Ja, man skal altid huske sine sko. Nå, men lad os give en hånd til Diva. Så kommer Dana. Woohoo! Hej Dana. Du har, du er bare smuk. Det er du virkelig. Du har pink leggings, så har du en pink top, en lille fin gul plastiktaske, og så har du en leopard lille jakke og et leopard hårbånd i os. Dine sko er lidt specielle, så dem kigger vi lige ind i kameraet for at se. Hvad siger I så, var? Er de ikke flotte? Og det smukkeste hårbånd. Og ikke at forglemme den meget, meget smukke makeup. Så vi laver lige en rundtur også. Nej, I taber jo alle sammen skoene. Nej. Rette skoene ud, og vi drejer. Godt klaret, Dana, som du ikke hedder. Hvad du hedder? Nu har jeg pludselig glemt, hvad du hedder. Du hedder Dana. Det var jo Dana. Ned med dig, Dana. Nå, men så har vi jo hende, der kom fra i 1959. Det er jo ikke hende, vi viser i dag. Og hende viser jeg nok heller ikke, for jeg ejer hende faktisk ikke. Men det er jo Barbie. Og hun kommer her. Tada! Kan jeg ikke få min hat af? Det kan du, fordi så kan man bedre se dig. Hatten ligger jeg lige her. I skal lige se hatten. Sådan der. Puffy 80'er look hår. Det er en virkelig flot pøm. Den er endnu større end dine egne skuldre. Nå, men du er iført gennemsigtige pink leggings med små dutter på. En koboldblå nederdel. Pink jakke. Og en hvid t-shirt med små pink pletter på. Jeg har ikke spildt. Nej, du har ikke spildt. Det ved jeg godt. Men det er jo små pink dutter.
De bliver sgu så sure. Nå, men skal vi ikke lige kigge? Du kan også få lov til lige at kigge i kameraet. Se hendes skønne makeup, var. Wow. Jeg vil også dreje. Du er... Ja. Vi lader dig dreje rundt. Så, hvad siger man så? Barbie. Tak. Ikke at forglemme, så har vi jo Didi. Og denne her gang er Didi dukken hoppet helt tilbage, eller frem, det er jo ikke tilbage, når man går frem i tiden, til 1987. Så Didi kommer nu i et outfit, som er fra 1986, rockturen. Igen, meget stor taske. Sådan lidt graffiti-inspireret buks. Pink ankelsokker. Dem husker man. Og gule gummisko. Så har du et fint sløjfe i håret. Dine skønne krøller. Du kan næsten ikke stå. Vi skal lige have stå igen. Så har du en orange bluse indenunder og en skriggrøn jakke. Ui. Men du er flot. Yeah! Så er der jo... hvor jeg glemmer jeres navne. Jeg er frygtelig ked af det. Det var ærgerligt, hvis jeg ikke selv kunne sige det. Men jeg kigger lige ned igen. Det var jo Dana! Yeah! Det her outfit, Dana hun kommer i nu, altså det er spraglet. Altså det er helt crazy vildt. Godt nok er det i den ikoniske pink farve, men hold nu op, det er vildt. Du har gennemsigtige pink leggings på. Så har du en tube nederdel, også i pink. En jakke, der er halveret, så den har sølvprikker og sølvstriber. Så har den sådan en sjov type vest over. Meget smuk 80'er makeup. Og så har hun den vildeste top. Prøv lige at se, det er nærmest det er nærmest et tørklæde, der bare er viklet rundt om, men altså du bærer det bare super flot. Ja. Men sådan skal det jo også være, når man er rockstjerne, ikke? Så gør man nogle vilde ting. Og dit hår er jo så sat op i den smukkeste hestehale med et gult chiffonbånd. Og på fødderne har du pink sko. Det var så... nu har jeg glemt det igen. det var Dana. Jeg vil også snore. Okay, du snorer. Snore. Sidst men ikke mindst, og jeg har ikke glemt dig, Derek. Så skal vi ikke lige klappe, så Derek kommer frem ind i kameraet? Hvad så alle sammen? Ja, hvad så, Derek? Wow, Derek, du er jo, altså, det er jo bare det er bare 80'er. Det er hvid satin buks. Hvad skal vi kalde den for? Jeg vil kalde den for en lidt skrigeblå. Det er jo ikke, det er jo skriver. Det er i hvert fald en blå jakke. Indenunder, der har du jo så... Ja, undskyld, my friend. Men du har en... Du har en pink slags top. Den er nemlig skulderløs, eller rygløs hedder det. Og så har du altså det mest fede slips med noder på, hva'? Hvad siger I så? Og prøv lige at se det lækre ansigt. Vi tager jakken på igen, Mr. Derek. Faktisk kan jeg godt forstå, at Kid han kommer tilbage året efter. Det kan han simpelthen ikke have hængende på sig, at du bare er alene med hans kæreste, var. Men sådan er det jo. Nu rører du så holderen, men holderen ligger vi der, og så streger du os der lige rundt selv. Ej, jo ikke selv, jeg hjælper jo. Så. Det var så Rockstar Derek. Tak for i dag. Tak. Hej.